Vi er her på Seerslev Østre Privatskole. Vi er nysgerrige på, hvordan sproget er her på skolen. Hvordan oplever du sproget her på skolen? Jeg oplever det, som mange siger onde eller grimme ting til hinanden. Hvordan grimme ting? Som spurgt, og jeg er ligeglad, og fuck dig og alt muligt. Det synes jeg ikke er særlig rart at høre på. Hvordan oplever du sproget her på skolen? Jeg, der har været her et stykke tid, er det faktisk et pænt sprog. Men nye elever, der kommer til skolen i de store klasser, taler ikke pænt. Hvis man taler grimt inde i madkundskab, så får man lov til at gøre rent, eller får lov til at få 2 minutters timeout. Man bliver i dårligt humør, og man kan synes, at man ikke er særlig god, hvis man bliver kaldt alle mulige dumme ting. Hvis folk siger spurgt, så bliver man såret. Ja. Jeg synes, du er voksen, de snakker lige så dårligt som børn gør. Nej. Okay. Hvordan synes du, at børnene taler til hinanden i bussen? Jeg synes for det meste taler de pænt til hinanden. Lærere og elever er blevet enige om, at det ikke er ret, vi taler grimt til. Og her på skolen gør vi noget ved det. Både lærer og elever.